Jo. Okay, vi skal lave en lille rangliste, hvor vi ranglister nogle musiknumre. Og jeg vil starte med nummer 5. Det skal lige siges, at jeg hører sådan 2 minutter af hver sang. Nej, 1 minut. Og så laver jeg en playlist, hvor jeg sætter dem alle sammen ind. Det var den. Og det er så nummer 4. Det var så nummer 3. Nu skal vi ned til nummer 2. Jeg skal bare lige sige, at jeg abonnerer ikke den her, eller subscriber den her med den jeg har min YouTube-kanal på. Jeg subscriber den med min egen. Det er så nummer 1.
jeg tror bare, vi afslutter til Flayed. Det var egentlig det, der var planen for den her video. Håber, I kunne lide videoen. Og smid et like, hvis I kunne lide videoen. Og hvis I ikke allerede har subscribet min kanal, så gør det endelig, fordi det bliver jeg rigtig glad for. Og så husk det, jeg sagde sidst, eller i Minecraft-videoen. Hvis I gerne vil, så kan I skrive det i alle mine videoer. Jeg skal nok huske at tjekke dem alle sammen. Ses.